Hej, vi er gruppe 8, og vi har valgt spørgsmål 3. Vi starter med at snakke om, hvad er og hvordan angives kemisk skift. Så hvis vi kigger på frekvensen ud fra Lamorph-frekvensen, så har vi udtrykket her, hvor B0 det er det ydre magnetfelt. Denne frekvens det er for en nøgen isoleret kerne, men vi er ofte interesseret i hele molekyler, hvor vi har atomkerner, som er omgivet af elektroner. Der er lavet partikler, der påvirkes af det ydre magnetiske felt. Så normalt ændres elektronernes bevægelse, så de modvirker det ydre felt. Men der er også tilfælde med molekyler, hvor det modsatte sker. Så det kemiske skifte refererer altså til frekvensen af atomkernen i et magnetisk felt, som bliver påvirket af det ydre kemiske miljø. Og denne effekt er tæt relateret til skærmning, som vi nu kommer ind på. Nu når Annika har snakket lidt om kemiske skift, jamen så vil jeg forklare lidt om, hvad vi egentlig kan tage højde for i forhold til det her kemiske skift. For hvis vi kigger på et molekyle, eller som et atom, som har kernen A, jamen så har den nogle omgående elektroner, som vi kan se her. De her omgående elektroner, de reagerer altså på et ydre magnetisk felt, som vi kalder B0, som vi betegner sådan her. De omgående elektroner, de har altså også en induceret magnetfelt. Det er vores skærmningskonstant A, der skal stå minus, og så ganget med vores B0, altså vores ydre magnetfelt. Altså vores kernemagnetiske skærmning. Hvis vi kigger på kernen A, så må dens magnetfelt være vores ydre magnetfelt B0. Så vi har vores BA, det må være lige med vores B0, minus vores vores kernemagnetiske skærmningskonstant ganget med vores ydre magnetfelt, som vi påfører igen. Altså har vi taget højde for de her pågældende omgående elektroner rundt om kernen A i forhold til at beregne dens magnetiske felt. Jeg vil gerne snakke lidt om direkte spin-spin-kobling og indirekte spin-spin-kobling. Så har jeg formlen for vores KAC, som er sådan vores konstant for koblingen mellem vores spin-spin-kobling i den direkte spin-spin-kobling. Vi kan så se her, at den er afhængig af radiusen mellem de her, eller afstanden mellem de her to kerner i tredje. Derfor kan man se, at når afstanden stiger mellem de to kerner, så bliver relevansen for den her den direkte spin-spin-kobling meget mindre. Derfor så ser vi en større relevans i sådan en fast stof NMR, hvor vores kerner de sidder meget tæt på hinanden, og meget mindre relevans i flydende væsker eller gasform. Når vi kigger på den indirekte spin-spin-kobling, så ser vi nemlig den her J-kobling, fordi det er mere, hvordan at elektronernes skygger for kernernes indbyrdes kobling til hinanden. Så derfor så kommer elektronerne, kan man sige, næsten imellem, og dermed skygger for den magnetiske moment, som de oplever i forhold til hinanden. Så man kan sige, at den indirekte spin-spin-kobling med det her J-kobling, det er meget mere relevant i forhold til at kunne tyde de her spektre, som vi kan få ud af NMR, mellem, især i væsker og i gasform, men også i fast form. Der får vi nemlig rigtig meget information ud af, hvordan de her indirekte spin-spin-koblinger, de påvirker hinanden.